kryds og bolle. Eller fisk mod tiki-ting, tror jeg vist. Fisk. Tiki-ting. Fisk. Tiki-ting. Fisk. Tiki-ting. Fisk, kryds og bolle. Lad os tage en runde til. Fisk. Tiki-ting. Fisk. Og bare så ved du den størrelse på det der felt. Tiki-ting. Fisk. Oh, hell no. Jeg ved godt, hvad du er gang i. Der er en fisk der. Fisk der. Så jeg tænkte, at jeg sætter min tiki-fisk der. Så der. Jeg har en tiki-fisk der. Men jeg sætter mig her. Tiki-ting. Okay. Hvad bare hør op. Fisk. Booyah, yeah, lige hvad jeg håber, du gør. Tiki-ting. Fisk. Tiki-ting. Oh yeah, yeah, fisk, aha, yeah. Fisk, hvad det gør? Følg med i del 2.